Så klokken 11:20. Lige en kort video. Jeg fik gnasket det her chips her. Der er en af de der, men der er stadig 3 timer tilbage. Det var 11 timer 40. 8 timer 40, 8, 9, der mangler 3 timer. Det er nogle af hans gamle bandemedlemmer. Jeg tror, de er i Blackwater by. Og taget gidsler, så klokken er ved at være 11:20. Lad os lige, lige så spise de chips her til morgenmad. Det er lidt ulækkert. Lad os lige putte den anden video offentlig. Og så lige vaske hænder og lige få en tår cola. Og så putte den her video offentlig op. Så er I seng igen. Så jeg vil faktisk rigtig gerne se den. Jeg synes, det er spændende at se. Fordi jeg har ikke mulighed for at spille de spil. Fordi mit computer er så gammel, og min lever blevet sådan her. Så der er ikke mere chips, så lad os lige vaske. Hun står og filmer nede i bordet nu. Jeg må lige vælge, der er sådan en lille skærm foran, så kan jeg se, om de filmer nede i bordet eller så. Nej, lad os lige vaske. Der er ikke mere chips, der skal jeg ikke købe mere. Så lad os lige vaske to skåle af. Det tager lige 2-3 minutter. Og se videre. Altså, det er jo sidst på måneden, så mine YouTube-penge er kommet, men det er så sådan nogle ekstra penge, jeg ikke medregner i mit budget. Jeg skal jo kunne betale mine regninger uden de YouTube-penge. Nej, jeg skal kunne betale mine regninger og gæld og penge til mad og så uden de der YouTube-penge. Så de der YouTube-penge skal jeg købe partikelpenge, jeg skal bruge til harddisk. Så det er sådan set alle pengene, for nogle gange kommer der altså kun under 1500. Så det er sådan set alle mine YouTube-penge skal gå til min harddisk hver måned. Og lidt nye, fordi hver måned skal jeg have sådan nogle nye komfortkort. Ja, nu går det bare lang tid, fordi jeg skal gøre de her ting. Jeg bliver nødt til at gøre de ting, fordi ellers så kommer mit liv ikke til at fungere alene i min bolig. 1, 2, 3. Vent nu om 1, 2, 3. Mit liv kommer ikke til at fungere alene, hvis jeg ikke gør de ting. Ja. Altså forudsætning er, at jeg kan ligge og se og spille computerspil mange timer. Og se, det er, jeg forordner alle de her ting også. Jeg kommer i bade og får noget at spise og vaske op og sådan ting. Jeg er nu til at ordne de ting også. Nej, det er forudsætning for, at jeg kan bare ligge i mange, mange timer og spille spil og se YouTube i der. Jeg skal også ordne de ting. Jeg skal jo bade hele tiden og barbere og den mad, jeg skal have mad hver dag hele tiden, og så handle og alt muligt. Så jeg har jo så ikke noget arbejde, så jeg skal så heller ikke på arbejde. Så dem, som har en lang arbejdsdag, de har jo slet ikke tid til. De kan altså ikke bare ligge og se en video på 25 timer. Det er en time om dagen, så det tager med hele måneden. Altså, der er jo nogle unge mænd, der har jo travlt liv med arbejde, og nogle har altså også børn. Nogle små børn også, de skal nærmest op klokken 6 om morgenen og så. 6 op om morgenen klokken 6. Så børn får afleveret børn i vuggestue klokken mellem 7 og 8. Vi får arbejde, og så vi henter børn i vuggestue og børnehave, så om eftermiddagen, og så er de faktisk, de er først til at hælde mad og lave mad til deres børn, og så skal de også vaske op, vaske tøj og vaske op for alt muligt. Så skal de også være sammen med deres børn lidt, og så
spille lidt computerspil sammen med deres børn, nogle børnespil. Så når de er seng kl. 8-9 om aftenen, så er de jo helt smadret, så er de jo helt væk, jo. Ja, når de spiser aftensmad og kl. 8-9 om aftenen, og børnene er seng der. Så de der voksne der er jo helt smadret, de har været i gang sådan der mange uger og måneder, så er der så nogle mænd, de bruger så deres... Sidder de klokken 9 til 11 om aftenen, sidder de lige 2 timer der og sidder og spiller et eller andet spil. Når børnene er gået i seng, og de kan få konen, og så bliver konen jo sur, fordi så sidder manden jo og spiller. Så sidder han bare og ligger og hygger sig med konen, jamen så sidder han og spiller flysimulator eller Red Dead dem. Så har du lige pludselig en kone, der er sur, så har du en sur kone og sådan. Så tror jeg, jamen, det er ikke fordi, du heller vil sidde og spille computerspil, eller være sammen med din kone og sådan, men det er fordi, man er vant til at spille computerspil. Og man har altså ikke tid, derfor gør nogle mænd, de sidder så om aftenen og spiller en time eller to, men så bliver deres kæreste sur, deres kone bliver sur. Fordi konen tror, at de heller sidder og spiller computerspil, eller være sammen med dem, sidder og se tv med konen i sofaen. Det vil de også gerne, men de kan jo ikke sidde. Man kan jo ikke være 2 steder på en gang, jo. Så hvis konen gerne vil sidde og sætte klog fjernsyn, så må hun jo gøre det, jo. Så må hun så hellere spille og bruge de der 2 timer om aftenen til at sidde og spille computerspil. Men så kunne man jo sidde i samme rum. Man kunne sidde i samme rum, så man kunne snakke sammen også. Så at manden ikke sidder i et værs, et kontor et eller andet sted. Og det gør jeg lidt tit, fordi sådan nogle computerspil larmer. Men der kan man så få høretelefoner, men så kan man altså ikke snakke sammen. Fordi når man har høretelefoner på, jamen, så kan man ikke høre, hvad andre siger. Så derfor så er det et problem, for det tager så mange timer at spille. Det tager rigtig mange timer. Så der er mange, de har altså ikke tid til at, fordi de har sådan en travl hverdag. De har ikke tid til at spille, og de gør så heller ikke, altså heller ikke 25 timer til længere at se. De har ikke 25 timer til længere at se sådan en video. Det vil tage dem hen måned, hvis de ser en time hver aften. Vil det tage dem en hel måned at se sådan en video. Nej, forudsætning for, at jeg kan ligge og klo, og det er der mange, der gør det her. Og få betalt min regning og sådan også selvfølgelig. Så må jeg nok vaske den her op, det gider mig ikke mere nu. Nu gør jeg senere. Så går vi, at vi skal tage en ny kampklub. Jeg fik ordnet mit badekar i går. Alt det der ulækkert slam og så. Det er væk. Jeg mangler at komme i bad. Men jeg mangler en barbering, skal vi gøre rimelig snart. Fordi det er ikke så sjovt at barbere sig. Hvis man er blevet nærmest fået fuldskæg, så kan jeg jo ikke barbere mig. Jeg kan ikke barbere mig efter 10 dage, hvor jeg har sådan rigtig skæg, ja. Så er jeg nødt til at barbere mig i dag og også i morgen. Nu skal jeg sikkert også pusse briller. Den her skal på plads. Og jeg er også tørstig nu, skal have noget vand og sådan. Så jeg kommer jo aldrig videre. Skal pusse briller. Jeg kommer aldrig videre med noget som helst. Jo, det er bare langsomt. Det kommer til at tage mange dage det her, fordi min liv er blevet sådan her.
Jeg går og kæmper med mit liv hver dag. Og mig og min økonomi og så. Jeg skal lige have en kakle. Det er måske det er flere uger siden. Den kakle er jo skiftet måske 3 uger siden og så. Jeg tror faktisk, man skal skifte sådan en der hver anden dag eller sådan noget. Så er der også ikke færdig nu. Der er en mulighed i den her. Nej, sådan en rigtig køkken skal man skifte kakkloden nærmest hver 2 gange om dagen eller så. Når man tør kødsaft og alt muligt op og så. Så skal vi have noget at drikke. Det er så vand. Lad os drikke noget vand også. Hos min lejlighed er meget beskidt. Jeg skal også vaske gulvet og sådan. Det kan jeg så ikke gøre. Jeg skal ikke gøre nu. Det er nærmest et kvarter, men jeg kan ikke gøre, jeg skal også sidde og lyve og lens. Men jeg kan ikke gøre en ting ad gangen. Klokken er jo snart 12, jeg er ikke kommet noget som helst videre. Klokken er 11:30 nu, og jeg har set 20 minutter eller så. Så jeg vil rigtig gerne sætte. Jeg vil gerne sætte den. 11:30, lad os uploade og så videre.